Det her er modul 5 om atomfysik af Mette Samuelsen. Og jeg vil starte med at beskrive Bohrs atommodel, som består af en kerne, nukleus, hvori der er protoner og neutroner. Protoner, som er positive. Og så har vi udenom nogle baner, hvor der kredser nogle elektroner. Og de her elektroner, de kan så springe mellem de her baner. Og hvis vi har det, der hedder emission, så springer, nu starter vi lige med at smide vores elektron ud i yderste, så springer elektronen indad, altså tættere på kernen. Det ses her for eksempel. Og som vi også så, og som vi lige kan se igen, bam, så bliver der frigivet en foton med en bestemt bølgelængde. Så har vi absorption. Her springer elektronen udad, altså i retning væk fra kernen. Det ses for eksempel her. Og der bliver altså absorberet en foton, men stadig med en særlig bølgelængde. Så har vi det, der hedder et emissionsspektrum. Det ser vi her. Og her der er det markeret med hvilke bølgelængder den her foton bliver frigivet, alt afhængig af hvilke baner den springer imellem. Så hvis den altså springer fra bane 2 og ind mod bane 1 her, så står der her en bølgelængde på 121 nanometer, som så svarer til en af de to hernede. Tilsvarende, hvis vi tager den ud fra den fjerde bane herude og springer indad, så bliver det så også herude, hvis vi tager den ud fra den fjerde og får den til at springe ind i tredje bane. At så er den altså helt herover, hvor vi før havde det i det ultraviolette, så har vi det nu i det infrarøde spektrum. Altså vi går fra de korte til de lange bølgelængder her. Så har vi et absorptionsspektrum, hvor som så er et spektrum, hvor der er markeret med hvilke bølgelængder den her foton kan blive absorberet eller optaget. Og det kan vi se, hvis vi prøver at få den til at springe udad. At så har vi så godt nok en absorption, der er off-chart. Måske får vi den til at springe her. Der har vi så en absorption, der ligger herover i det ultraviolette spektrum. Altså det fungerer ligesom det andet, men her der er det bare målt på absorption og ikke på emission. Det var det, jeg havde.